bare sige, det er altså ikke noget at komme efter herude, der ikke skal loppe. Det er kun ponyerne, der skal løbe. Lige der. Men vi kan ikke købe skid hernede, og man kan ikke komme ind og tisse på et toilet. Og så alt er lukket. Og jeg render her og skal tisse. Det er rigtig rart, ikke? Ej, det gør jeg altså ikke i dag. Starten er både her, altså i den grønne gule farve, nummer 2 Nervø, som har et lille overtag ind på lige bane, men nummer 1 My Beauty er i hvert fald ikke sat af endnu. Og det her spørgsmål om der er lidt kræfter sparet her til angreb udvendig banen, det er i hvert fald helt ude, hvor banen er hurtigst, helt ude mod publikum. Og det er afgjort de 2 spåndinger, og der bliver været på konger og fædreland her. Det er altså som om det er kamp nummer 2 Nervø, som lige kan trække fra sidst. Kamp nummer 2 Nervø foran.